Hej og velkommen til en ny video. I dag så skal jeg bare lige fortælle lidt, hvad programmet kommer til at stå for mig i dag. Med hensyn til praktikdag nummer 12, er det så. Og i dag, det jeg simpelthen skal lave i dag, det er simpelthen, jeg skal bare redigere videoer. Eller for mere præcis, det er den samme video, jeg skal redigere på. Konstant. Og ja, dagen før i går, det vil sige dag 11, fik jeg lige lavet en lille plan omkring, hvilke ting, der kan bruges fra diverse interviews, jeg har haft. Sådan, hvad er det for nogle guldkorn, simpelthen, jeg leder efter? Og det er jeg så ret spændt på at se omkring, hvordan det kommer til at foregå. Jeg er spændt på, om det egentlig bliver en succes, eller det bliver lidt, rent ud sagt, en lorteoplevelse, hvis vi skal være lidt ærlige her. Men det er simpelthen det, planen er i dag. Jeg skal begynde på lave videoen, som skal sælge den institution, jeg er på. Fik jeg så vide i går, hvad det var for en institution, jeg snakker om, så jeg kan lige skal sige, som det er. Det er Skovhuset, som ligger i Nyråd på Sjælland. Og det er så der, jeg har været henne. Det er ikke så langt væk fra Vordingborg. Men det ved folk vel godt, dem der er fra Vordingborg eller Nyråd. Men ja, der er ikke så meget at sige omkring det. Udover at jeg har haft lidt sjov med at filme her i dag, hvor jeg snakker lidt omkring en jubilæumsvideo, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at lave. Men det viste sig så, at jeg har passeret chancen, kan man sige. Men det skal ikke stoppe mig for at lave den alligevel. Men ja, der skal laves video i dag. Og så forhåbentlig skal vi gerne nå frem til her i aften et rigtig godt resultat i hvert fald. Så vi kan fortsætte og afslutte den i morgen. Vi ses igen til en anden video igen, ikke? Vi ses igen til en ny video igen i morgen. Hej.